Okay, så er det tid til en tempoanmeldelse, og den her gang der handler det om bogen Daring Greatly, som er skrevet af Brené Brown, og som handler om sårbarhed. Og det lyder måske sådan lidt fluffy, eller sådan, men det er faktisk, den handler om sårbarhed ud fra et perspektiv, altså ud fra sådan et succesperspektiv, ud fra hvordan det at ture og være sårbar og rumme sin egen sårbarhed faktisk hjælper dig til at leve et mere sådan fuldendt og lykkeligt liv og opnå dine drømme og sådan nogle ting. Hende her, Brené Brown, hun har researchet på sårbarhed og på skam i mange, mange år og har fundet frem til nogle definitioner på de her begreber, en definition af sårbarhed, en definition af skam og nogle definitioner af, hvad betyder de her ting for os, og hvordan håndterer vi dem. Og hun har også fundet frem til en gruppe af mennesker, som hun kalder for de helhjertede, som det er dem, der ligesom har fundet løsningen, hvis man kan sige sådan. Det er dem, der har fundet en måde at leve med deres egen sårbarhed på, som gør, at de kan leve et mere sådan fuldendt og helhjertet liv på en eller anden måde. Og det er så det, hun snakker om i bogen her. Og hun kommer med sådan et godt citat i starten af bogen. Jeg kan ikke huske det totalt ordret, men det er sådan noget med, at æren tilhører ikke ham, som sidder på tribunen og kigger på gladiatorerne kæmper ned i arenaen. Æren tilhører ham, som kæmper i arenaen og som fejler måske, men som i det mindste har taget kampen op og har kæmpet. Og det indleder hun sådan ligesom bogen med og siger, at det er også sådan, vi bør se på vores liv. At der er ingen garantier, men det er mere ærefuldt at have kastet sig ud i livet med alle de negative følelser, som det kan medføre, og have ture og være i det og rumme de ting, end det er at have prøvet at beskytte sig selv mod alle de ting hele livet. Og det er i virkeligheden meget det, som hele her sårbarhedsbegreb handler om. Fordi sårbarhed er jo at blive set i virkeligheden, at blive set og hørt, sådan som du i virkeligheden er, og ikke den sådan maske, du putter på, eller sådan det skjold, du putter op foran dig selv, og sådan det, du projicerer ud i verden og siger, det her, det er sådan, jeg gerne vil opfattes. At være sårbar, det betyder, at du bliver opfattet som den, du er. Du viser folk helt ærligt den, du er. De følelser, du har, de tanker, du har omkring tingene, og at du tør det. Et eksempel kan være, hvis det tror jeg, noget de fleste kender til at være i et forhold. Det kan være rigtig svært at være i et forhold og give sig 100% til et forhold, hvis du prøver at beskytte dig selv imod negative følelser. Fordi der er ikke nogen garantier, når du har et forhold. Du er to mennesker om det, og den ene af jer kan sagtens vælge at ødelægge det hele og ødelægge alt det her opbygget. Og det kan gøre, at man kan være bange på forhånd og ligesom tænke, jamen, jeg kan aldrig være sikker på, at det her forhold, det ikke bliver ødelagt på et eller andet tidspunkt. Selvom jeg ikke selv vil gøre det, så kan det være, at den anden person vil gøre det, eller kommer til at gøre det en dag ude i fremtiden. Og så, hvis jeg har lagt alt for meget af mig selv og mine egne følelser i det her forhold, så mister jeg så meget mere den dag, hvor vi måske går fra hinanden, end hvis jeg har holdt lidt igen hele tiden og sørget for at beskytte mig selv og ikke knyttet mig alt for meget til den her person, jeg er sammen med. Det jo så desværre også bare gør, det er, at hvis man lever sit liv på den måde, hvis du har et forhold på den måde, hvor du holder igen, hvor du ikke giver dig selv helhjertet til forholdet, så risikerer du netop, at forholdet går fra hinanden, fordi du får ikke så tæt en relation til hinanden. Hvorimod, hvis du virkelig investerer helhjertet i et forhold, og du tør at være sårbar, og du tør at lægge alting i det, så får du også bare en tættere relation til din partner, og I får en tættere relation til hinanden, hvilket så faktisk giver en større chance for, at I holder sammen i sidste ende. Så det bliver sådan en selvforstærkende effekt, at jo mere du faktisk prøver på at beskytte dig selv, jo mere laver du også afstand til de mennesker, der er omkring dig,
Og så går du glip af noget nærhed og noget fællesskab med andre mennesker, som så i sidste ende gør, at du faktisk får det dårligere med dig selv, og får flere negative følelser omkring dig selv, hvilket så i sidste ende gør, at du får mere behov for at beskytte dig selv, og så bliver det sådan en ond spiral, du ryger ind i, ligesom med så mange andre ting. En anden interessant ting, som hun snakker meget om i bogen, det er sådan et begreb, hun kalder for numbing, altså at man prøver at sådan lamme, eller gøre sig selv følelsesløs. Og det siger hun, det gør vi helt generelt som mennesker. Vi prøver at undgå at føle de negative følelser. Og det, der er problemet med det, det er, at det kan man ikke. Du kan ikke selektivt vælge at sige, det her over, det er alt det dårlige. Det er alle de dårlige følelser. Det er alle de følelser, jeg ikke ønsker at føle. Og det her over, det er alle de gode følelser, dem vil jeg gerne føle. Og så prøver at lamme, eller at undgå at føle de her ting herover, som er det dårlige, men stadigvæk føle de her ting herover, som er det gode. Det kan ikke lade sig gøre, så du kan godt lamme dig selv og undgå at føle dine følelser, men så er det hele over hele linjen. Og det vil sige, at du får bare et meget mindre følelsesliv. Du går glip af en masse glæde og taknemmelighed og sådan nogle ting, hvis du også prøver at undgå alle de negative følelser. Og så nævner hun en hel masse eksempler på, hvordan man kan lamme sine følelser. Og det er ikke kun gennem sådan noget som alkohol og stoffer og sådan nogle ting, som man kunne forestille sig. Det er også via sådan noget som vrede, for eksempel. At du kan også, i stedet for at føle have dårlig samvittighed, for eksempel, så kan du også vælge at skyde en vrede ud af mod andre mennesker, og skyde skylden på andre mennesker, i stedet for at skyde skylden på dig selv, og på den måde så undgå den negative følelse, som det er, og i virkeligheden have dårlig samvittighed over, at du måske har gjort noget forkert. Så kan du vælge at blive vred på din omverden i stedet for, og så i virkeligheden vente til at have lidt ondt af dig selv måske, og have lidt selvmedlidenhed, og så bliver du ligesom trøstet på den måde. Det kan også være via mad, spise en masse usund slik og kage og McDonald's og alt muligt, som er sådan, nu hygger vi-agtigt, nu spiser vi noget lækkert, så kommer vi i lidt godt humør, fordi det er hyggeligt. Det er også en måde at lamme sine egne følelser på. Det kan også være ved at prøve at skabe sikkerhed i sit liv på en eller anden måde, at man føler sig sikker omkring noget, at man bilder sig selv nogle ting ind. Det kan blandt andet være sådan noget som religion, snakker hun også om, at religion er også en måde at prøve at beskytte dig selv fra negative følelser på. Det kan det i hvert fald være. Ikke dermed sagt, at al religion nødvendigvis er noget negativt, men i nogle tilfælde, hvor du ligesom lukker dig selv fuldstændig inde i sådan en kasse og siger, at det her er den eneste rigtige måde at leve livet på. Og jeg er 100% sikker på, at hvis jeg bare lever livet på den her måde, så kommer der ikke til at ske mig noget dårligt. Det er ligesom meget en måde at lamme sine følelser på, som det er at drikke alkohol for den sags skyld. Og det, som er problemet med det, når vi lammer os selv, det kan også være så tv. Og det er faktisk noget, som jeg synes var rigtig interessant. Det var, at hun nævner også sådan nogle ting, sådan noget underholdning. Og forsvinde væk i computerspil, eller tv, eller bøger for den sags skyld, sidde og læse en roman eller et eller andet. Det er også en måde, vi flygter fra vores egne følelser på, at vi ligesom, jeg har det ikke så godt med et eller andet, så kan jeg lige sætte en hyggelig film på, og sidde og spise en skål slik og se en hyggelig film, og så tænker jeg ikke så meget over alle de her dårlige ting i mellemtiden. Og det, som er problemet, det store problem, som jeg ser det i hvert fald, det er, at du berøver lige så meget dig selv for dine positive følelser, når du gør de ting. Der er simpelthen noget ved det der med at ture og gå ind i sine følelser helhjertet, som går begge veje, som når du tør at sidde i en negativ følelse og bare føle den, og føle, at du har dårlig samvittighed for eksempel over et eller andet, og være ked af det over det, så får du samme mulighed for på samme måde fuldstændig sådan rent, eller hvad man skal sige, at føle glæde og taknemmelighed og andre følelser, som kan være rigtig, rigtig dejlige at føle. Så det forstærker ligesom begge sider, kan man sige, af vægtskålen, når du tør at være sårbar.
Og det her med at ture at være sårbar, det er i alle mulige situationer. Det er både over for dig selv bare, at du simpelthen tør at være i de her følelser for eksempel, og anerkende over for dig selv, lige nu har jeg det dårligt, og lige nu har jeg det dårligt på grund af det her. Og grave ned i hvorfor, og hvad er det egentlig for nogle tanker, jeg har omkring mig selv, og hvad er årsagerne til det. Og alle de der ting, og virkelig finde frem til kernen i de her følelser. Men også i forhold til andre mennesker. Og det er tit sådan noget, der afspejler sig i vores forhold til andre mennesker. Det kan være kollegaer, samarbejdspartnere, mand eller kone, eller kæreste, eller børn, eller forældre, eller et eller andet andet. At når vi ikke tør at være os selv, og vi hele tiden prøver at beskytte os selv, så går vi glip af den her nærhed, som jeg også snakkede lidt om før. Og nogle eksempler på det kan for eksempel være, at hun snakker meget om sådan noget som at lægge op til at have sex. For det er noget, som hun i sin research har fundet frem til. Det er et af de store problemer, som langt de fleste par kæmper med. Det er at initiere at have sex med hinanden. Og det er fordi, det er et ekstremt sårbart øjeblik, fordi i det øjeblik, at du vil lægge op til at have sex for eksempel, så risikerer du at blive afvist. Og hendes forskning viser, at langt de fleste mennesker føler skam, når de bliver afvist. Også selvom de måske godt ved inderst inde, at det betyder ikke, at din partner ikke elsker dig, eller synes, at du er tiltrækkende. Det kan også bare være, at man lige er træt, eller man ikke har lyst. Du ved, der kan være 100 årsager til, at man ikke lige er i humør i lige det øjeblik, og man derfor siger, ikke lige i dag. Men de fleste mennesker føler det som et nederlag, og de skammer sig over at blive afvist. Og det kan være noget af det, som faktisk resulterer i, at ens sexliv dør en lille smule som par. Fordi man faktisk, i virkeligheden så det man prøver, det er at man prøver på at beskytte sig selv fra at føle nogle negative følelser. Og i virkeligheden så vil man opleve meget mere glæde og måske også meget mere sex i virkeligheden i sit forhold, hvis man turer at føle den negative følelse, når det så er. Når man tør at lægge op til det, for eksempel, at blive afvist og føle, af, det var ikke rart, og føle de følelser, det er i virkeligheden det, den her bog handler om. Det er derfor, den hedder Daring Greatly, altså ture, fordi hun snakker meget om det her med, det kræver mod at være i de her følelser, ture og risikere at ramme ind i de her negative følelser, men det gør også bare, at man kan leve sit liv meget mere helhjertet. Det kan også være, hvis du er iværksætter for eksempel, for at tage det over på noget, som man måske kan bruge i forhold til sit arbejdsliv. Den måde, jeg kan bruge det på som iværksætter, det er, at jeg tør at anerkende, når jeg har nogle negative følelser i forbindelse med vores firma for eksempel. Og det, der har jeg faktisk et helt konkret eksempel, som jeg gerne vil være meget ærlig omkring her. Fordi det er nogle følelser, som jeg har gået igennem, og det er engang særlig lang tid siden. Og det, at jeg havde læst den her bog, og jeg vidste, jamen, det nytter ikke noget at prøve at komme udenom. Jeg kan lige så godt gå igennem det, og mærke de her følelser, og finde ud af, hvad er det, der er til grund for det, og hvordan skal jeg håndtere det. Det handlede simpelthen om, at en af mine partnere inde i firmaet er sindssygt idérig, og god til at tænke hurtigt, og komme med en masse idéer, og når vi så sidder og brainstormer på ting, eller har møder, hvor vi diskuterer ting, så kan han komme med en masse løsningsforslag, sådan lynhurtigt, fordi han tænker sindssygt hurtigt. Og han er meget idérig og meget kreativ. Og jeg kunne mærke i en periode, at jeg begyndte faktisk at blive rigtig irriteret, når vi sad og havde de her møder, og der kom en masse idéer herfra, og grunden til, at jeg følte mig irriteret over det her, og jeg faktisk i nogle tilfælde begyndte sådan at modargumentere nogle idéer, som jeg måske i virkeligheden egentlig synes var nogle gode idéer, var, at jeg faktisk følte, at det var lidt den rolle, jeg gerne ville have i firmaet. Det var at komme med alle de gode idéer. Og i virkeligheden, så hvis man kigger på mig og har min partner her, så er i forhold til, hvis man kigger på sådan vores forskellige personligheder,
så er han meget mere sådan, hvad skal man sige, iværksætter, i hvert fald sådan en idégenerator. Og jeg er meget mere sådan en organisator på en eller anden måde, en koordinator, der sådan kan finde ud af at sætte ting i systemer og lægge nogle planer for, hvordan eksekverer vi på en eller anden idé, vi har, hvordan ligger min strategi, hvordan ligger min plan, og så følger den plan dag for dag, uge for uge, måned for måned, hvordan sætter vi os nogle mål og sådan nogle ting. Og det synes jeg ikke var lidt så sejt at være god til, som det var at være rigtig god til at komme med kreative idéer, kreative løsninger på problemerne hele tiden. Jeg havde på en eller anden måde fået puttet det på en pedestal, det her med at være ham den kreative idémand, som kommer med alle de geniale idéer. Og derfor så begyndte jeg at føle mig enormt sårbar, når vi havde de her brainstorming sessions eller møder, hvor at jeg jo godt kunne mærke, at jeg ikke var lige så god til det her, som ham min partner her, og det gav mig nogle enormt negative følelser omkring mig selv, og jeg blev helt i tvivl om min egen rolle i firmaet, og alle sådan nogle ting, og er jeg god nok, og er jeg den person, som jeg egentlig går og bilder mig selv, end jeg er, og det gjorde, at jeg følte mig enormt usikker på mig selv, hvilket jeg så projicerede ud i sådan en form for vrede, hvor jeg blev enormt frustreret, og jeg prøvede ligesom at hakke nogle af de her idéer ned og sådan noget, ikke på sådan en ondsindet måde, men jeg var enormt kritisk over for de her idéer og stillede rigtig mange kritiske spørgsmål og sådan noget. Og det kom i virkeligheden af sådan en usikkerhed, jeg havde i mig selv, og det at jeg så læste den her bog, den havde jeg læst på det her tidspunkt, så det at jeg havde læst den, og jeg vidste de her negative følelser, dem kan jeg ikke komme, jeg kan ikke prøve på at lamme det eller ignorere det, eller komme udenom det. Jeg er simpelthen nødt til at føle det, og sidde i de her følelser, og ture og ikke føle mig god nok, og ture at indrømme det over for mig selv, over for min partner, og arbejde igennem det her, og snakke med folk om det, snakke med min kæreste, Anne, min forlovede, om det, og finde ud af, komme til bunds i det, finde ud af, hvad fanden er det, der foregår, hvorfor er det, jeg har de her negative følelser, så jeg kan komme videre derfra. Og det, som jeg så har fundet ud af, det er, at det, som jeg er god til, som sagt, det er de andre ting her. Det, jeg er også idérig, men det er ikke min spidskompetence, og hvis jeg skal sammenligne mig med ham, min partner her, så er jeg bare ikke lige så god til det. Jeg er meget bedre til at være systemmand, sætte ting i system, holde orden på tingene, lave strukturerede procedurer omkring tingene og sådan nogle ting. Og det gik jeg så all in på at gøre. Så jeg sagde, okay, hvis det er min rolle, så skal jeg også gå all in på det. Og så begyndte jeg at strukturere alting, og jeg begyndte at lave strukturerede processer i vores virksomhed, og sætte alt i system og lave planer og lave strategier, og så lade ham om at være idégeneratoren. Og det fungerede så meget bedre, end at jeg sad og prøvede at have den her rolle, som jeg i virkeligheden ikke skulle have, fordi at jeg på en eller anden måde havde et eller andet billede af mig selv, at jeg skulle være på en eller anden bestemt måde. Og det er det, som Daring Greatly her bogen handler om, det med at være sårbar, det med at ture og være sig selv og vise folk, hvem du i virkeligheden er, og ture og indrømme, nej, min idé er ikke lige så god som din idé, og ture og indrømme, ja, jeg kan godt se, at det der var min skyld, og det gjorde jeg forkert, og det er jeg ked af, og sådan nogle ting. Og på den måde opbygge nogle meget bedre forhold til de mennesker, der er omkring dig, og på den måde leve mere helhjertet på en eller anden måde. Fordi det, som der sker, når du er dig selv, og det er faktisk en holdning, jeg havde allerede inden jeg læste den her bog, jeg har altid syntes, at jeg skulle være så meget mig selv, som jeg overhovedet kunne, og bare give udtryk for, hvem jeg er, hvad synes jeg om ting, hvad har jeg af følelser og sådan noget. Men jeg forstod det så meget bedre, og blev meget bedre til det, efter jeg læste den her bog. Men det, der nemlig sker, når du tør at være dig selv, det er, at så kan det godt være, at der er nogle af de mennesker, som du har tiltrukket i dit liv, som måske lige pludselig ikke lige så godt kan lide dig, som de kunne før. Fordi du måske har lavet det lidt, som om du var en anden person, end den du i virkeligheden er, når du var sammen med dem. Fordi du synes måske, at de her mennesker var cool, og du ville gerne have, at de godt kunne lide dig. Og så ændrer du måske din personlighed en lille smule, når du var sammen med dem, for at de bedre skulle kunne lide dig. Det kan godt være, at du mister nogle mennesker på bare altid at være 100% dig selv i alle sammenhæng. Men det, der til gengæld sker, det er, at de mennesker, du så tiltrækker fremadrettet, de nye mennesker, der kommer ind i dit liv, de nye venner, du får,
og bekendtskaber osv., der ved du, at de kan godt lide dig for lige præcis den person, som du rent faktisk er. Du behøver aldrig nogensinde at lægge skjul på, hvem du er, eller hvad dine holdninger er, eller hvad dine følelser er omkring noget. Du kan altid bare være 100% dig selv, og de mennesker vil støtte op om dig og vil kunne lide dig. Og der findes ikke noget bedre i verden, end bare at kunne være 100% sig selv omkring de mennesker, som man er omkring. Og det kan godt være en rigtig hård proces, og ligesom begynde det her at få skilt ud i sin omgangskreds og få nogle nye mennesker ind i sin omgangskreds og sådan noget. Men jeg kan love dig for, at når du er omme på den anden side, og du har en omgangskreds af mennesker, som kender dig for den, du rent faktisk er, og som accepterer, når du har negative følelser, som accepterer dine holdninger og dine synspunkter omkring livet og sådan noget, så vil du have det så godt, så vil du føle dig så meget hjemme, og så vil det fylde dig med en følelse af, at du ikke er forkert. Og det er i virkeligheden også lidt det, man gør, når man ikke er sig selv over for andre mennesker. Det er, at du fortæller faktisk lidt dig selv hele tiden, at du er forkert, at du ikke er rigtig, at du ikke fortjener andre menneskers selskab eller kærlighed, hvis du bare er dig selv. Og det er det, bogen her handler om. Og nu bliver den her video lidt lang, kan jeg se, men det er også meget interessant, nemlig jeg håber ikke, at det var for meget vrøvl. Jeg kan mærke, at jeg bare har snakket fuldstændig frit fra leveren her, så jeg håber virkelig, at du fik noget ud af det. Hvis du gør det, så husk at subscribe og like videoen og følg min podcast også på Spotify, hvis det er der, du lytter til det. Og del det endelig også med andre, hvis du tænker, du kender nogen, som kunne have brug for at høre de her ting. Del det med dem. Det er det eneste, jeg bekymrer mig om her, det er at få det her budskab så langt ud som overhovedet muligt. Så jeg kan hjælpe alle jer, der lytter med og ser med her, til også at opnå jeres drømme og de ting, I går og drømmer om i jeres liv. Så det var Darren Gregley. Næste gang skal jeg lige se, hvad det er, jeg anmelder. Så anmelder jeg The E-Myth Revisited. Det er en ren dyrket iværksætter- og forretningsbog. Sindssygt god. Den har betydet faktisk rigtig meget for Saxis. Mange af de ting, jeg læste her, begyndte jeg at implementere. Faktisk i den periode også, hvor jeg havde de her følelser, hvor jeg skulle finde ud af, okay, hvis jeg skal gå mere all in på, hvad ham her organisatoren, hvad skal jeg så gøre i Saxis? Det hjalp den her bog, The E-Myth, mig rigtig meget med. Den har nogle meget konkrete strategier for, hvordan du sådan får styr på din forretning, og det begyndte jeg så bare at implementere, og det har hjulpet os rigtig meget i Saxis. Så det kan du glæde dig til, og indtil vi ses igen, giv den rigtig meget gas.